Produktionsskolen Vejen er et tilbud til unge, som ikke har fundet den lige vej gennem uddannelsessystemet. I tilknytning til arbejde ydes en målrettet vejledning, ligesom der er en lang række tilbud, som f.eks. undervisning i almindelige skolefag, idræt, fællesarrangementer, udvekslingsrejser og kombinationsforløb i andre ungdomsuddannelser. Vores mål er, at den enkelte unge fortsætter i uddannelse, og har de traditionelle ungdomsuddannelser ikke et tilbud, som passer, har vi en række alternative muligheder på hylderne. Ønsker du at vide mere om skolen eller de mange undervisningsmuligheder, vi tilbyder, så kontakt os på telefonnummer 22 22 98 33 eller læs mere på vores hjemmeside www.psvejen.dk.